I've decided to go to Juilliard. I heard. How's Vanderbilt? Going to Juilliard. It's a really good school. Yeah. Not sure it's for me though. What do you mean? I'm thinking of maybe transferring to Columbia next semester. Oh! For the girl I love from Watch Me Make It. Ja, det vil jeg sagt, Hvor I styrer dig, Anne kan ikke elske. Anne vil aldrig elske. Hvad er det der? Jeg tabte noget. Nej, Karin, det skal være. Jeg tabte noget. Jeg tabte noget. Nej, Karin, du skal jo ikke det her. Jeg har tabt noget. Ej, har jeg nødt til at have den? Så er det så meget, ja. Det var bare sådan en... Ja, ikke? Jeg var også mega god til dans. Okay, hvor lang tid? Nej, okay, hvor også klamt er det lige at have webcamet i gang. Nej! Anne! Har det været tændt?